Hej, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Hvis du synes, det her scenarie ser lidt velkendt ud, så har du fuldstændig ret, fordi for 8 måneder siden, der lavede jeg lidt ala det samme. Jeg testede nemlig en USB-tester fra Tredix, og jeg har taget nogle USB-kabler med igen. For i dag, der kigger vi på den helt nye USB-tester, som også kommer fra Tredix. Spændende produkt fra Tredix, vi skal kigge på i dag. Det er næsten samme produkt som det her løse board, man kan købe, men i en mindre small form factor. Du får lidt flere oplysninger, fordi der sidder altså også et LCD-display på her. Meget, meget lækkert pakket ind. Det gamle board, det løse board, man selv skulle samle, det koster $17. Den her lille nye boks, den koster altså $50, så vi er på en 350-kroneseddel, hvis man er ude efter sådan en her. Man kan købe dem her på Amazon, og man kan købe dem her hos Tredix selv. Køber man hos Tredix selv, så bliver det altså sendt fra EU, så der er ikke nogen overraskelser på vej hjem i posten. Men lad os prøve at kigge på den her tester i dag og prøve den af. Og hvorfor skal vi snakke om det her med USB-kabler, i særhed USB-C-kabler? Det skal vi, fordi i 2014, hvor USB-C-standarden rent faktisk blev lanceret, og de første kabler kom i 2015, det vil sige, at vi har faktisk 10 års fødselsdag med USB-C-kabler. Man ønskede jo at lave en standard for opladning og dataoverførsel, og det var så USB-C, der kom der i 2014. Det gjorde, at man kunne tage det her stik, og det var lige meget, hvad vej man vendte det, og det kunne overføre data hurtigere, det kunne lade hurtigere, alt muligt spændende. Spoler vi lige tiden 10 år frem til i dag, så er USB-C-kabler efterhånden blevet en ret kompliceret ting. Et USB-C-kabel er ikke bare et USB-C-kabel i dag. Derfor så har du altså brug for sådan en tester. Det er umuligt at vide, hvad dit USB-C-kabel kan og ikke kan. Det kan godt være, at producenten skriver det på kablet, men producenten kan også lyve om, hvad der står på kablet. Så der er alt for mange standarder, der er alt for mange kvaliteter af USB-C-kabler. Så det er i særdeleshed vigtigt at vide, om det kabel, du sidder med, kan det, som den skal, eller det er en stor løgn. Nu vil jeg ikke gå dybere ind i USB-C-standarderne i dag, for der er efterhånden mange. Men jeg har taget et lille eksempel med her på bordet her, for dem, som ikke ved så meget om det, så du får en lidt større forståelse for, hvorfor det er vigtigt at have en tester, eller hvorfor det er vigtigt, at du får det rigtige USB-C-kabel, i forhold til, hvad du skal bruge det her kabel til. Og inden vi går til at teste den her fede tester fra Tredix, så lad os tage et ganske almindeligt dagligt scenarie. Du har en mobiltelefon, og den er ved at løbe tør for strøm. Jamen, hvad gør du? Du hopper lige ind på din datters værelse, og så henter du den her 65 watt adapter, fordi hun har lige købt en ny telefon, hvor der rent faktisk var en kraftig adapter med. Og du ved, at din mobiltelefon, den kan altså lade med 75 watt, så det falder jo god jord med sådan en 65 watt adapter. Du hopper også ind på dit kontor, og så tager du lige det nyindkøbte USB-C-kabel, som du købte her for nylig på Amazon eller AliExpress. Rigtig lækkert kabel, som er nylon braided, rigtig god kvalitet. Man kan tydeligt mærke, at stik og det hele, det er bare lækker kvalitet. Så whoopty, du tager lige de her to ting med, og så hopper du ellers på arbejde. Der er et problem med det her, og det er, at ganske vist er adapteren på 65 watt. Der sidder også et USB-A-stik, der sidder også et USB-C-stik. Så der er ikke nogen problemer i at sætte dit nye kabel i den her adapter. Så sætter du den her USB-C i din telefon. Whoopty. Og så er du kørende, så lader du bare med 65 watt på fuld blæst derudaf. Nej, det gør du ikke. Fordi at for det første, så er det her et USB-A til USB-C-kabel. Det vil sige, du kan ikke lade med mere end 15 watt. Det vil så sige, at nogle producenter og nogle kabler kan rent faktisk gøre, at din ladning kan komme op på 18 watt. Det er en helt anden snak. Men så lad os bare sige, at du kan lade med de 18 watt. Det vil sige, at ud af de 65 watt, der får du 18 watt.
Det vil sige, det tager dig 4 timer, eller noget i den stil, at lade den her mobiltelefon. For du kan ikke hive mere end de her 18 watt ud af et USB-A til USB-C-kabel. Havde du nu taget det lille USB-C-kabel, du havde liggende i din natbordsskuffe, og det rent faktisk overholdt alle specifikationerne, havde sat den i USB-C, stikket på din datters lader og ind i din mobiltelefon, jamen så havde du fået de fulde 65 watt over i din mobiltelefon. Det vil sige, at det havde taget dig en time at lade den her mobiltelefon frem for 4 timer. Så der er altså en ret stor videnskab i at vælge det rigtige USB-C-kabel. Og her kommer så Tredex's USB-C-tester, for den kan fortælle dig, om dit kabel er godt, skidt eller noget rigtig billigt skrammel fra et ukendt land. Så lad os prøve at teste nogle kabler og se, hvad den her den duer til. Lad os pakke vores lille tester op, og så finder jeg nogle kabler af forskellige kvalitet. Der er også en pamflet her. Jeg tror måske, at den fortæller dig lidt om de forskellige standarder, men ellers så er der altså nogle YouTuber derude. Jeg mener, at Linus Tech Tips, han laver, eller har lavet en rigtig god video omkring USB-C-standarder. Så skal vi lige have vores beskyttelsesplastik af. Og den her lille tester, den er også drevet via et lille AAA-batteri, som rent faktisk følger med i kassen. Men $50, 350 kroner skal du give for den her. Og så har vi de forskellige porte på siderne af den her. Du må ikke sætte den her til computeren. Vær opmærksom på det. Det er en selvstændig tester. Men så lad os tage det her kabel, som jeg jo påstod måske var et rigtig godt kabel. Og her så skal vi lige tænde den. Nu tager vi lige vores lille USB-A-kabel, som jeg sagde. Please connect the cable. Sådan der. Så får vi at vide, at det her kabel her, jeg zoomer lige ind her, så får vi at vide, at det her kabel kan overføre data. Det er et USB 2-kabel, og der er også power transmission. Det kan altså også overføre strøm. Hvis vi lige trykker på siden, der er en lille hvid knap, mode-knappen, så kan vi få at vide, hvad for nogle pins, der er aktive på vores USB-kabel. Der er rigtig mange pins. Der kan man altså gå ind og se på nettet en liste over, hvad de forskellige betyder. Og hvis vi trykker mode-knap en gang til, så får vi vores modstand at vide i kablet. Jo mindre modstand, jo bedre kabel, og jo mindre strømtab er der altså hen over kablet. Så får vi vide, shell til ground, den er shortet, det vil sige, at yderskallen her på vores USB-C-stik er altså grounded, og det er en god ting. Man kan også godt, der kan også godt stå open her. Det er ikke nødvendigvis en dårlig ting. Igen, der er simpelthen så mange standarder. Og hvis vi trykker en gang til på den lille mode-knap, no e-marker chip detected. Og e-marker, det er en lille chip, der sidder i stikket, hvis det er et kabel, som kan lade med 65 watt eller mere, så er det, så vidt jeg ved, lovpligtigt, at der skal være e-marker chip i. Men lad os prøve det andet kabel, det der USB-C-kabel, som jeg sagde, der lå i natbordet, som skulle være meget bedre kabel end det der. Lad os se, hvad det kan. Der er ikke nogen e-marker chip. Det kan overføre data, det kan overføre strøm, og det kan også overføre op til max USB 2. Så det var ikke det kabel, du skulle have taget med. Det havde ikke givet dig et bedre resultat. Du havde lavet med de her max 18 watt alligevel, fordi der er ikke nogen power delivery standarder i det her kabel. Lad os prøve nogle andre kabler. Jeg har sådan et lille kabel her, hvor der rent faktisk i den ene ende, der sidder sådan en lille display. Her har vi så et datakabel, som selvfølgelig kan overføre data. Det er et USB 2-kabel. Der er power transmission, og det er power delivery 3.0. Nu kan jeg ikke huske, hvor meget power delivery standarden 3.0 er, men det er sådan set okay. Hvis vi trykker på mode-knappen her, så kan vi se, at der er lidt flere pins herover, som er nødvendige for power delivery. Og shell to ground er også shortet, og der er meget lav modstand den her
på 74 milliohm. Så det er et rigtig, rigtig fint kabel. Det vil give en rigtig god ladning af min mobiltelefon. Lad os prøve det her nylon braided kabel også, som kommer fra en eller anden ukendt Kina. Det har en lidt større modstand, måske fordi kablet er lidt længere end det andet. Der er også shortet shell to ground, det er fint. Videre, ingen e-marker chip, det er altså ikke et high charge kabel det her. Der er faktisk ikke engang power delivery i det her kabel her. Så det er bare et ganske almindeligt USB 2 kabel med data og strøm. Ikke noget at skrive hjem om. Så har jeg købt et kabel her, som er fra Ugreen. Der er ingen markering ellers på. Lad os se, hvad det her Ugreen-kabel kan. Der er Power Delivery 3.0. Der er USB 2, desværre kun. Og pinsene. Og der er også Shell to Ground. 127 milliohm i modstand. Det er sådan set fint. Og der er faktisk en e-marker chip i det her kabel, som I kan se her. Det kan levere 20 volt 5 ampere. Det kan altså lade med op til 100 watt det her. Og så er der noget latency på kablet her. Men nanosekunder tror jeg, det betyder. Passiv kabel og data transmission max 480 megabit per sekund, men stadigvæk et USB 2 kabel. Men det kan altså levere 100 watt, det her kabel her, kan vi se på vores e-marker chip, i forhold til hvad producenten oplyser på deres chip her. Lad os prøve et andet kabel her, som jeg ved, at også skulle være godt til at overføre video. Der står i hvert fald 4K på det her, så jeg ved ikke, om det giver os nogle andre data her. Ja, her har vi et meget, meget lækkert og vi skal lige herop. Her har vi et meget, meget lækkert og kvalitetskabel. Latencyen er 10-20 nanosekunder under 2 meter, og så kan den levere 20 volt, 5 ampere, det er altså også 100 watt, den kan levere henover det kabel her. Så er det et USB 3.2 Gen 2 kabel det her. Det vil sige, op til 10 gigabit kan det her kabel altså overføre. Så det er jo fantastisk. Hvad siger den her over i Power Delivery? Det er en Power Delivery 3.0. Det er altså ikke den aller nyeste standard, men til gengæld er alle lamperne tændt her på USB 2 og USB 3.2. Og her kan vi se, at næsten alle pinsene er tændt op her. A7, A6 er ikke tændt op, og det er nok fordi, at vi mangler den her Power Delivery 3.1, som den ikke understøtter, ved at tro. Og nu er det her sådan en rimelig lang kabel, jeg tror det er 3 meter. Her har vi 261 milliohms modstand, og der er short to ground, så det er, eller short to shell, det er bare fantastisk. Rigtig, rigtig godt kvalitetskabel, der står ikke engang, hvem producenten er. Men ud fra testen her fra Tredix, så er det her et rigtig, rigtig lækkert kvalitetskabel. Lad os lige prøve nogle flere. Her har jeg et meget, meget billigt USB-C til USB-C kabel. Du kan selvfølgelig teste alle slags kabler her, men nu synes jeg, at USB-C er det mest interessante. Og her kan I se her, der er ikke nogen data transmission. Der er fuldstændig slukket herop. Det eneste, det her kabel kan, det er, at det kan lade en eller anden LED-lampe, eller nogle mikrofoner, eller et eller andet. Og her kan vi se pinsene, der er nærmest heller ikke noget, der er connectet. Trykker vi en gang til, kan vi se her, at kablet også har en ret høj modstand, 100 milliohm på den her korte afstand her, og shell to ground er åben, det vil sige, at det er altså ikke skærmet, det her kabel. Så det er ikke noget, man skal bruge til noget vigtigt udstyr i hvert fald, det er kun til lige at lave nogle mikrofoner, eller et eller andet. Og her har jeg også et no-name kabel, men noget kraftigere kvalitet. Man aner jo ikke, hvad de her kabler kan, før man har fået dem testet. Shell to ground er OK, det er shortet, så den er skærmet. 207 milliohm, det er sådan rimelig meget på det her kabel her. Så langt er det heller ikke. 1,5 meter, tror jeg, det er. Og hvis vi går over og kigger på e-marker, der er ikke nogen e-marker chip. Det er faktisk et USB 2 og et USB 3.2 standard, og der er power i også. Så, og en del pins åben, så det er faktisk et USB 3.2 kabel,
Men der er ikke nogen eMarker-chip, så rent powermæssigt kan det altså ikke levere så meget strøm, men datamæssigt er det et rigtig fint kabel, det her. Lad os prøve et kabel mere her. Står ingenting whatsoever på det her kabel her. Lad os se, hvad det kan. Der er data, USB 2 og 3,2, der er også Power Delivery 3,0 på det her. Og alle pinsene er tændt op, som på et af de andre kabler, det der 4K-kabel. Og Shell to Ground er shortet 112 mm, rimelig høj modstand. Det vil sige, der er altså en del strømtab på det her kabel alligevel, selvom det ikke er så langt. Og der er også en eMarker-chip, det kan levere 100 watt ladning, 20 volt 5 ampere. Og op til 10 gigabit i data transmission. Så et ganske, ganske fint kabel, det her. Ja, sådan kan man altså teste sine kabler. Det giver et rigtig, rigtig lækkert overblik over, hvad ens kabler kan, og hvad de ikke kan. Ja, jeg synes, det er et super fedt produkt. Det er ikke, fordi der er noget galt med det tidligere produkt. Det her produkt, det er bare federe. Det giver et ret hurtigt overblik over ens USB-C, især USB-C-standarder. Man kan selvfølgelig også teste, om der er et kabel, der er knækket eller et eller andet. For går man ind og kigger så på den her pin-oversigt, og hvis man ved, hvad for nogle pins, der skal være aktive, og der er nogle af de her, der ikke lyser grønt, men rødt, jamen så er der nok et knæk i kablet. Så det er også en rigtig god kabeltester i forhold til fejlsøgning. Men især på USB-C, som vi bruger rigtig meget af, og jeg bruger rigtig meget af, hvad er det for en kabel, jeg står med? Så nu mangler jeg bare at købe sådan nogle små markeringer og sætte på, så jeg ved, hvad mine USB-C-kabler er, i stedet for alle kablerne. Altså, der er jo ikke nogen, der ved, hvad det her er. Hvad kan det her kabel? Hvad kan det her kabel? Det eneste, jeg skal huske på, det er, at USB-A til USB-C giver altså max 18 watt i opladning. Det skal du ikke bruge til din mobiltelefon. Der skal du altså bruge en ordentlig USB-C-adapter, der kan smide nogle watt ud, og så skal du købe dig et ordentligt USB-C-kabel, som rent faktisk kan levere nogle watt også. Det er helt op til producenten at bestemme, hvor tykt kabel og hvor skærmet og alt sådan noget der. Det er helt op til producenten, men jeg sidder med sådan et kabel her, jeg aner ikke en dyt om, hvad det her kabel kan. Det ved jeg så til gengæld, når jeg smider det her kabel i min Tredix USB-tester. Kan I have en fantastisk dag. Der er links til det her produkt ned i beskrivelsen. Og ja, så ses vi snart igen. Hygge. Hej hej.